Så den 11. august 2025, der cyklede jeg fra Danmark af. For første gang skulle jeg ud og rejse alene, uden mine forældre eller noget. Og jeg cyklede afsted sammen med min gode kammerat Ludvig. Vi har været gode venner i de sidste 5 år. Og min plan var egentlig til at starte med, at jeg skulle cykle hele vejen til New Zealand fra Danmark af. Fordi at jeg ville ud på eventyr. Jeg ville ud og se, hvad verden havde at byde på. Hvad hele verden havde at byde på. Og hvad der var at se uden for Europa. Og det ville jeg gøre på cykel, fordi at en cykel, det er nok den billigste måde, man kan rejse i lang tid på. Og jeg havde prøvet at cykle i 7 dage. Det var den længste cykeltur, jeg nogensinde har været på. Op til da. Og nu nu skulle jeg så ud på en cykeltur, der ville vare 1,5 år. Det var planen. Og det troede jeg jo bare, at jeg ville elske det hele. At jeg ville elske cykle hver eneste dag i 1,5 år. Det var jeg slet ikke i tvivl om, at det var noget for mig. Men jeg fandt ret hurtigt ud af, at det var det ikke. Så efter jeg cyklede i et par måneder, så lavede jeg om på min plan. Og så endte min plan med at blive, at jeg bare skulle cykle til Jordan. Og skar så 1 år af min rejse, så jeg kun skulle rejse i et halvt år frem for 1,5 år. Og det var jeg rigtig glad for, at jeg gjorde. Fordi det gjorde rejsen meget mere overskuelig og gjorde, at jeg kunne nyde det meget mere. Men den rejse, jeg så endte med at få, det startede jeg med at cykle igennem Danmark. Og allerede efter 3 dage, så møder mig og min kammerat et fransk par, som også var ude at cykle. Vi mødte dem på en shelterplads. Og den franske mand, han kommer så hen og snakker med mig og er interesseret i vores tur. Og vi ender så med at finde ud af, at vi faktisk er samme vej. Så allerede 4 dage efter vi har sat sejl og er cyklet hjemmefra, så møder vi allerede nogle fremmede, vi kan cykle sammen med. Og det var bare en fantastisk start på turen, og man blev allerede der eksponeret for en anden kultur, en anden måde at se verden på, nogle andre traditioner, og det var rigtig interessant at cykle sammen med dem, det franske par der. Så dem cyklede vi sammen med fra den dansk-tyske grænse og ned til Hamburg. Og da vi så ankom til Hamburg, så sagde vi så farvel til dem og fortsatte på egen hånd og cyklede ned igennem resten af Tyskland. Det var et fint landskab, men rigtig mange marker. Blev lidt træt af alle markerne. Så cyklede vi til Holland, Amsterdam, hvor jeg fejrede min 21-års fødselsdag. Det var første gang, jeg fejrede fødselsdag, uden at jeg var derhjemme. Så det var en lidt speciel fødselsdag, men det endte med at blive en god nok aften, hvor vi var på All You Can Eat pandekagebåd. Og vi tog på en blues bar, jazzbar. Så det var hyggeligt nok, men det var lidt underligt ikke at være sammen med sin familie på min fødselsdag. Det var første gang. Men det var en ny oplevelse i hvert fald, noget andet at prøve. Og så cyklede vi fra Amsterdam ned til Belgien, Bruxelles, hvor at vi boede hos nogle warm showers værter i Bruxelles, midt inde i Bruxelles. En spansk lærer og hans kone, som var arbejdet for EU-kommissionen, der boede midt inde i Bruxelles og havde hver vores værelse og blev behandlet som var vi deres børn. Altså de behandlede os som var vi deres børn. Altså, og vi følte os. Det var bare virkelig en positivt overraskende oplevelse at blive inviteret hjem til nogle fuldstændig fremmede mennesker og så blive taget så pænt imod, som de gjorde. Og opleve nogle mennesker, der var så interesserede i en, og som havde så meget at fortælle, som du egentlig... Ja, vi havde kun kendt dem i et par timer jo, før at vi følte os hjemme hos dem. Så det var virkelig øjenåbende at vide, at man godt kan have sådan nogle oplevelser
med mennesker, der egentlig er helt fremmede. Så det var virkelig smukt, men også på den anden side hårdt at skulle sige farvel, så når vi cyklede videre, fordi hvem ved, hvornår vi nogensinde kommer til at se dem igen. Så efter 3 dage, vi havde brugt der, så cyklede vi så videre og ned igennem resten af Belgien, og kom vi til Frankrig og Paris. Og var i Paris, imens der var nogle demonstrationer imod en pensionsreform, eller i hvert fald imod regeringen. Så det var jo også spændende at se de franske demonstrationer. De går jo lidt vildt for sig nogle gange. Og så kom vi cyklede vi ned igennem resten af Frankrig, tog toget på en del af vejen, fordi at vi havde simpelthen cyklet igennem så mange marker, at vi var ved at blive sindssyge. Og vi hungrede efter noget smuk natur at cykle i. Så vi sprang lige 400 km over igennem Frankrig med et tog. Og så kom vi så til Bordeaux i Sydfrankrig og cyklede derfra til Pyrenæerne, bjergkæden imellem Frankrig og Spanien. Og så kom vi så på Camino de Santiago, Camino Frances, the French Way, som er en kendt pilgrimsrute, som går fra Saint-Jean-de-Pied-Port, eller hvordan man nu udtaler det, og så til Santiago de Compostela. Og den fulgte vi så, den her vandrerute, og på den rute, der var en masse, pilgrimshostels, altså hostels, hvor der kun var pilgrim, der boede på. Så hver dag, vi sov på de her hostels. Indtil da havde vi sovet i telt næsten hver nat, men på Caminoen, der valgte vi at sove på hostels hver nat, fordi det var ret billigt. Max 15 euro for en nat, og nogle steder var endda gratis. Og så fik vi, og så var det også for ligesom at komme i kontakt med nogle flere mennesker, møde nogle flere mennesker. Så her på de her hostels, på de her pilgrimshostels, der mødte vi jo nye fremmede mennesker hver eneste dag. Og det føltes som om, vi blev rigtig gode venner med nogle af dem, altså ved at snakke med dem i et par timer. Altså det var ekstremt, hvor dybe forbindelser du kunne få til folk på så kort tid på Caminoen. Og det synes jeg var rigtig smukt og rigtig lærerigt at blive eksponeret for så ufattelig mange forskellige verdener. Altså, fordi folk kom fra så mange forskellige verdener. Det var både fra Australien, fra Hawaii, det var fra England, Frankrig, mere fra Kina, Japan, Taiwan, Sydkorea. Altså, det var rigtig mange forskellige typer mennesker, der var på Caminoen. Og det var bare en virkelig smuk oplevelse, synes jeg. Og også nogle ret... Nu er jeg ikke selv religiøs, men der var nogle, religiøse begivenheder, som vi deltog i, såsom bønner nede i kirken. Og der var især den allerførste aften, vi var på Caminoen i Pamplona, der var der en meditativ bøn nede i en kirke, de havde under hostel. Sådan en underjordisk kirke nærmest. Men den her underjordiske kirke, den var sådan udsmykket med guld. Og der i kirken ved Pamplona, der var det så sådan en meditation, hvor vi skulle tænke over, hvad vi gerne ville have ud af vores pilgrimsrejse. Og så kunne man også bede en bøn, hvis man havde lyst til det. Det gjorde jeg ikke selv, men det kunne man godt. Og imens vi sad der, så begyndte det også at lyne og torden udenfor, uden at det regnede. Så det glimtede bare. Altså, der var vinduer oppe i toppen af den der underjordiske kirke, som man kunne se ud. Men altså, der var bare en masse lysglimt, altså konstant og virkelig smæk på lyn den aften der. Så det var en ret vild oplevelse, og vi havde også fået lidt vin på forhånd. Så det kunne jeg også godt mærke i hvert fald. Så det hjalp nok også lidt med at gøre det til en lidt vild oplevelse, at man var lidt fuld også. Men ja, og så efter den aften i Pamplona, så
Der havde vi mødt, tror jeg, syv rigtig søde unge mennesker. Men så cyklede vi videre og var på en masse andre pilgrimshostels på Caminoen og mødte en masse andre søde mennesker, også fra Rusland af. Altså rigtig, rigtig interessant. Og efter, tror det tog 16 dage måske i alt, at gennemføre hele Caminoen, 950 km, hvor vi så kom til Santiago de Compostela. Og bagefter der, så cyklede vi så videre sydpå mod Portugal af Camino Portugues, den portugisiske Camino. Men så sprang vi også af den igen og kom ud til kysten til nogle ret sådan, skal man sige, afsides steder, hvor altså vi havde en kanon lækker strand, helt for os selv næsten, som vi kunne cykle ud til. Der var ikke nogen asfalterede veje til den, men helt ude ved kysten med kæmpe klipper, og vi kunne sove på stranden, og sol. Altså, vi havde en mega smuk solnedgang, og brugte bare hele dagen på at bade i de der bølger, der er bølgerne i Portugal, eller det var så i Spanien, men tæt på Portugal det her. De er ret store, altså de er gode til at surfe på, og vi havde ikke lige et surfbræt, men vi havde os selv, så vi kunne ligesom bodysurf, tror jeg man kalder det, hvilket var ret sjovt og også lidt voldsomt. De der bølger, de fik da godt nok en kastet godt rundt, og som om man var inde i en tørretumler. Vaskemaskine. Men så cyklede vi noget mere sydpå og kom ned til Porto, den anden største by i Portugal, som vi havde besluttet var vores endedestination i den vestlige del af vores tur. Så der brugte vi noget tid i den her smukke by, Porto. Og efter noget tid, så havde vi så en planlagt at skulle tage toget hele vejen til Barcelona, for hensyn til klimaet primært. Så vi har booket togbilletter hele vejen, og vi tog et tog fra Porto, så ind i Spanien, op til en by, der hedder Vigo, som ligger lige på grænsen mellem Portugal og Spanien. Og derfra skulle vi så vente i et par timer og så videre med et tog direkte fra Vigo, 1300 km til Barcelona. Men vi går så ombord på det der tog, og vi havde købt billetter til vores cykel, men så får vi så at vide, at vores cykler skulle have været pakket ned. De måtte ikke komme ind sådan fuldt samlede cykler med alt udstyr på, det måtte vi ikke køre med i toget. Så vi blev afvist og fik heldigvis penge tilbage for vores togbillet, men det var jo lidt træls ikke at kunne komme med det tog. Men der var så et tog senere på dagen, så vi skynder os at få nogle cykelpapæsker, hvor vi kan pakke cyklerne ned, så at de kan leve op til de krav, som vi havde forstået kravene til, hvordan cyklen skulle være pakket ned i togene, og så kunne vi tage et tog senere på dagen. Så vi skynder os, går 5 km med sådan nogle kæmpe papkasser på vores cykler, for at transportere dem fra en cykelbutik og hen til stationen, og få pakket vores cykler ned lidt, altså ikke så en helt perfekt pakket, men nogenlunde pakket ned, og vi er så klar, at der er et kvarter tilbage til, at toget det går. Men vi går så ned og prøver at komme igennem security ind til toget, fordi der var sådan en security check ved den her banegård, og der får vi så at vide, at det går ikke, at vi ikke må komme med toget med de bokse, med de æsker der, fordi det ikke var pakket ordentligt ned, åbenbart. Okay, siger vi så. Så må vi så pakke dem ordentligt ned til dagen efter. Vi får ikke penge tilbage for den her togbillet, så det var 200 euro ud af vinduet, lidt hårdt, men fint nok. Så tager vi toget dagen efter, og sørger for, at vi har nogle nye æsker, cykelæsker, hvor vi kan pakke cyklerne ordentligt ned i. Så vi skaffer nogle nye æsker og får pakket vores cykler ordentligt perfekt ned, så de er klar til dagen efter. Og så da vi så kommer ned til toget igen, så kommer der igen en togekspedient, en medarbejder fra togsledskabet ud og siger, no, den går ikke. Så vi blev afvist for tredje gang, når jeg kom med toget, så vi taber i alt 400 euro hver, tror jeg, på de der togbilletter. Og så er der så heldigvis en lufthavn i Vigo, som vi så køber en billet til fly og flyver til Barcelona på den måde, fordi at vi kunne ikke lige se, hvordan vi skulle komme med det tog. Så det var en træls oplevelse, men også
oplevelse, hvor man virkelig kunne mærke, at nu er der ingen kære mor, der er ingen kære far til at hjælpe os. Vi må løse det selv, og selvom at det var mega træls at miste alle de penge, så var vi ligesom nødt til at slå koldt vand i blodet, og tænke os godt og grundigt om i forhold til, hvordan vi kan løse det her. Fordi der er ikke nogen, der kommer og gør det for os. Så det var en ret dannende oplevelse, tror jeg. Så ja, men så vi ender med at flyve til Barcelona fra Vigo af, og det går ret gnidningsfrit. Og vi havde også booket hostel, urefunderbart hostel i Barcelona. Så det mistede vi også nogle penge på, og vi nåede kun at have en nat i Barcelona, fordi vi også havde booket en ikke refunderbar billet videre med Flixbus fra Barcelona til Nice. Så vi får kun en dag i Barcelona, og det gør det også det hele lidt mere træls, fordi det havde jeg især glædet mig til. Men det er fint nok, så vi tager bussen videre til Nice med vores cykler, og det går også gnidningsfrit, og er i Nice lidt tid. Jeg havde flækket mit baghjul, så det blev skiftet der, og vi ventede på, at der var noget regn og stoppede, og sådan noget. Og så cyklede vi videre fra Nice langs kysten, den italienske kyst, ned til Pisa. Og den italienske kyst i det her område er bare mega skøn, og ret nemt at cykle på, fordi det er fladt, når du er nede ved vandet. Men du har stadigvæk nogle vilde udsigter, altså med kolossale bjerge inden til, ja, på venstre side er der jo faktisk, og så på højre side hele vejen, så har du virkelig smuk vand og god temperatur, og vi havde ikke så meget regn, og vi fik en masse lækker italiensk gelato, og vi sov faktisk på hotel hver aften, fordi at vi kunne overskue at skulle finde et sted at sove nede langs kysten, fordi der er så lidt plads, og der ikke rigtig er nogen steder, hvor der bare er skove, hvor man kan finde sit telt op. Men en rigtig smuk cykeltur ned langs kysten der i Italien. Og så kommer vi så til Pisa, ser det skæve tårn i Pisa, som man skal, og får noget mere pizza og is, og så tager vi så bussen videre, fordi at vi havde tidspres på at skulle nå en færge fra Italien til Kroatien, før sæsonen for færger ligesom var over i 2025. Så vi skyndte os videre fra Pisa til Rom med en mere Flixbus. Og så var vi i Rom i nogle dage, fordi det havde Ludvig især glædet sig til. Men jeg synes også, det var ret interessant at se Colosseum og alle de ufattelig mange museer, der er i Rom jo. Og der boede vi også på et hostel og mødte en rigtig nice gut fra Australien igen, som vi også var ude at spise med. Og så tog vi bussen videre fra Rom til Bari i Italien, og derfra tog vi så færgen over til Kroatien, hvor vi så brugte nogle dage i Dubrovnik, som er en virkelig speciel by, fordi det har sådan et old town, som er vel inkluderet i Game of Thrones også, som King's Landing i Game of Thrones. Så det var også en ret smuk by, og bare sjovt at gå rundt det sted, hvor man har set en tv-serie fra. Og så bagefter så cyklede vi så ind. Dubrovnik ligger på sådan en lille bitte stribe territorie, der tilhører Kroatien. Måske 5-10 kilometer bredt. Og så kommer du så til Bosnien bagefter. Så vi cyklede direkte fra Kroatien og op i bjergene ind i Bosnien, og så igennem Bosnien og ind til Montenegro, alt sammen på en dag, hvor vi virkelig, altså nu kom vi ind i noget smuk natur, altså i Balkan der var rigtig nice, altså lækre bjerge, så det var ret fedt at komme til noget mere sådan bjergerigt natur med de her ret store bjerge. Og så kom vi til Nikšić, den anden største by i Montenegro, og så fik jeg noget, Ludvig han var blevet syg, og jeg fik sådan noget udslæt på min arm, noget nældefeber, så der var vi nødt til at blive noget tid også, for at få det løst. Men så da vi ligesom da det var løst, så cyklede vi så op i bjergene i Montenegro til Durmitor National Park, som og igen, altså, det var nok den smukkeste del af vores tur overhovedet. Punktum. Altså, det var det. Og det er også det smukkeste, jeg har cyklet i, altså indtil nu. Indtil videre.
Altså, det var nogle vilde bjerge, og vi havde perfekt vejr, og ja, altså, vi cyklede op i 2.000 meters højde nogle gange. Ja, op imellem de her kæmpe store bjerge i den her nationalpark, hvor der var rigtig få mennesker på grund af, at vi var der i november. Og der var kun lidt is og lidt sne på vejen, så det var fuldstændig perfekt. Virkelig smuk nationalpark. Og så kom vi til en by bagefter, som jeg ikke kan huske, hvad hedder, men en by, der ligger nede ved foden af Durmitor National Park, som ligger ved den sorte sø, hedder det, The Black Lake, som er det mest kendte sådan, naturlige seværdighed i Montenegro. Og så vi skulle have boet der i sådan 4 dage, tror jeg. Men så blev Ludvig, han var ikke blevet helt frisk, og han var blevet meget mere syg af at cykle og af at sove ude i det kolde vejr på vejen fra Nikšić til nationalparken. Så der blev vi så ender vi med at være i den der hytte der i sådan 7-8 dage, hvor Ludvig han egentlig bare ligger og prøver at få det bedre, og jeg er lidt på egen hånd og lidt sådan skal finde ud af selv, hvad jeg vil lave. Men det var et hyggeligt sted at være. Der var en hyggelig pejs, der var altså en masse regn udenfor, men det var ret hyggeligt at være inde i den der hytte og leve det der hytteliv og reagere en masse billeder og sådan noget. Så det var fint nok. Og jeg kom ud på nogle vandreture alene for første gang igen. Var det også noget at prøve for første gang alene at vandre på en længere tur og i bjergene. Så det var også ret unikt at prøve det, og anderledes og udfordrende, men også fedt. Og også ude på den første solo cykeltur, jeg har været på en af dagene. Så det var det var en fin tid deroppe i bjergene i Montenegro. Og så da Ludvig han blev frisk igen, så cyklede vi så videre sydøst på igennem Montenegro over til en anden nationalpark, Biogadasca Nationalpark, tror jeg den hedder, som er hjemmested til en af de sidste regnskove i Europa. Det var ikke så fedt igen, fordi at bladene var væk, og de havde tabt alle bladene for sæsonen, så det var ikke så mega spændende at se på den nationalpark, men det var stadigvæk unikt selvfølgelig at se en regnskov i Europa, og se den så lidt anderledes ud, end hvad jeg havde forestillet mig. Lidt mere normal ud, end hvad jeg havde forestillet mig. Og så cykler vi videre, og vi begynder at få en masse regn, og vejrudsigten siger, at der er regn de næste 14 dage. Så vi skynder os egentlig bare igennem det sidste af Montenegro ned til Albanien, hvor at vi så møder Veli, eller vi bor hos en, der hedder Veli, på hans sådan agro-tourism hotel. Og så lader han os opbevare vores cykler i en uge på hans hotel, og så kører han os fra hotellet og hen til lufthavnen i Tirana, og der lejer vi så en bil i en uge, og så kører vi så rundt i hele Albanien for ligesom at opleve bjergene af Albanien, de her Cursed Mountains, Alperne, de albanske alper oppe i den nordlige del af Albanien, virkelig smukke bjerge, 3.500 meter høje, kæmpe store, og det ville vi ikke misse. Så der kørte vi hen og kørte bare rundt til nogle andre lokationer i Albanien. Så en masse smuk natur. Og så bagefter, efter vi har kørt rundt i en uge, så kørte vi så tilbage til lufthavnen og afleverede bilen, og fik vores cykler igen fra Veli, og så fortsatte vi så fra der, hvor vi havde opbevaret cyklerne, og cyklede videre ned igennem Albanien langs kysten på Eurovelo-ruten 8. Og da vi kom ned på den grønne kyst, igen smuk natur, virkelig frodigt, overraskende frodigt, men ligner lidt den tyrkiske kyst, altså med kæmpe bjerge på den ene side, grønne bjerge på den ene side, og så har du vandet på den anden side, så det var også en smuk tur ned langs kysten der. Og så kommer vi ned til Grækenland, og ræser lidt igennem Grækenland, fordi nu vil vi egentlig bare gerne nå til Athen og få færdiggjort vores tur. Så det gjorde vi ret hurtigt, cyklede 125 km på den sidste dag, hvilket var vores længste dag faktisk. Og når til Athen den 11. januar,
præcis 4 måneder. Ikke den 11. januar, den 11. december. Lige præcis 4 måneder efter, at jeg cyklede hjemmefra, nåede vi til Athen. Og så det var ret fedt, at det var den dag. Og så var vi i Athen i noget tid, og jeg brugte tid på nogle forskellige ting i forskellige steder i Grækenland, dokumentarfilm, og ja, så kom jeg til Athen, og så brugte jeg mere eller mindre en måned i Grækenland. Ludvig han fløj hjem den 16. december, 19. december, og så kom en anden af mine gode venner ned, for han ned til mig, og besøgte mig, og vi kørte sammen rundt i en bil i Grækenland på et roadtrip i 11 dage, og det var rigtig hyggeligt lige at se ham igen, fordi at, det var længe siden, vi havde brugt tid sammen. Og så bagefter han tog hjem den 30. december, så skulle jeg så fejre nytår for første gang, uden at jeg var sammen med nogen jeg kendte. Så det var på det hostel, jeg havde været nogle gange efterhånden, hvor der var hvor jeg endte med at fejre jul sammen med en afghaner, en kineser, og det var så på et hostel, hvor jeg endte med at fejre nytår sammen med en afghaner og en kineser og 2 tyskere og 2 franskmænd og en canadier og nogle flere mennesker. Så det var en ret unik nytårsaften, og det var rigtig fedt at være inde og se lanterner, der blev sat op fra Athen af, og lidt fyrværkeri, og spise lidt mad sammen med dem, og det var en virkelig fed aften. Selvom jeg var lidt nervøs for det, fordi jeg havde aldrig holdt nytår alene før, eller uden at jeg kendte nogen af dem, jeg skulle være sammen med før. Men så bagefter så brugte jeg nogle flere dage i Athen på at planlægge min videre rejse og redigere nogle billeder og videoer og så videre, og forberede mig på en dokumentar, jeg skulle lave i en mindre by, der hedder Litoro, som ligger ved foden af Mount Olympus. En dokumentar om en klima-NGO, der hedder Ikoenia. Og der tog jeg så op den 6. januar, tror jeg det var. Tog toget derop og var der i en uges tid og filmede en dokumentar sammen med nogle skønne mennesker. Og så tog jeg tilbage igen til Athen og til hostelet og var der i en uge mere. Og gjorde mig selv mentalt klar på på første gang jeg skulle ud i verden helt alene, cykle helt alene. Nu har jeg været vant til at være med en kammerat, og nu skulle jeg være helt alene, så det var ret nervepirrende. Faktisk meget mere end jeg havde troet. Og jeg tænkte til side, om jeg bare skulle droppe det og lade være, men jeg valgte at holde fast. Og jeg bookede færgebillet til Chios, og så fra Chios til Çeşme i Tyrkiet, og starte min tur. Men så jeg tog afsted den 16. januar, noget i den stil. Jeg kan lige helt præcis huske datoen. Nej, det var den 15. Nej, det var den 16. januar. Der tog jeg afsted med færgen og kom til Chios, brugte en dag der alene ude i stilheden, fordi der er ret stille og roligt på den ø. Og så mødte jeg så Eddie Serenity, som var en cyklist, der har cyklet rundt i 4 år. Altså, han er pensioneret nu, 64 år gammel, og man har cyklet rundt de sidste 4 år, taget det stille og roligt, og regner egentlig med, at jeg skulle fortsætte med at cykle, indtil at han på et tidspunkt falder om. Så det var en rigtig sød person at cykle med, og jeg fik mange historier med fra ham, som jeg kommer til at huske på resten af mit liv, tror jeg. Og jeg fik en livslang læring igennem det, han fortalte mig om hvad han har oplevet i sit liv og hvad det igennem. Så det var rigtig fedt at cykle med ham. Og også en blid start, så jeg regnede med, at jeg selv skulle cykle i Tyrkiet til at starte med, men jeg endte jo med at cykle med ham i 4 dage. Så det var rigtig fedt. Og i Tyrkiet, der blev vi allerede på anden dagen, vores anden cykeldag i Tyrkiet om aftenen, der stod vi ved en bager, og vi vidste ikke lige helt, hvor vi skulle sove henne, mig og Eddie. Så vi var ved at overveje at booke et hotel, eller en campingplads, eller gå hen til moskéen og spørge en imam, om vi må sove der. Og så kom der så en mand med sådan en fiskehat, og så spurgte han om, hvor vi skulle sove henne, og han kunne rigtig godt engelsk af en eller anden grund. Og
hvor vi havde tænkt os at sove henne. Så forklarede vi ham vores situation, og så endte han med at sige, altså, I kan da bare komme hjem og sove hos mig. Jeg vil gerne invitere jer hjem til mig, hvor jeg også er sammen med min søster. Så vi blev inviteret hjem til ham i hans, det er vel hans sommerhus, kan man godt kalde det. Hans feriebolig, hvor han var sammen med sin søster. Og først skulle vi egentlig have sovet i haven, men vi ender med at få et værelse, hvor vi kan sove inde. Og vi bliver får serveret en masse lækker kage og andre tyrkiske lækkerier og en masse te og og aftensmad, og det var virkelig en gæstfrihed på en helt anden niveau. Og første gang jeg har prøvet det med en fuldstændig fremmed, altså uden det var planlagt på forhånd ved hjælp af warm showers eller couchsurfing. Så det var ret unikt og en ret fed oplevelse at få. Han havde rigtig uigur, eller hvad man udtaler hans navn, men vi kalder ham Chuck, og hans søster hed Yesildis. Jeg udtaler slet ikke det rigtigt, men noget af den stil. Det var rigtig hyggeligt. Og så cyklede vi videre dagen efter og kom til et sted, hvor jeg holdt nogle dages pause, og Eddie sagde farvel til Eddie. Synes jeg var lidt mærkeligt, fordi at vi havde haft det så hyggeligt sammen. Men sådan er det jo. Han skulle en anden vej end mig. Og jeg skulle også ud og prøve mig selv af og prøve at cykle selv. Så jeg cykler videre og har nogle lidt tunge dage på grund af regn og mangel på motivation, men dagen før jeg kommer til Denizli, så får jeg der oplever jeg både Afrodisias, sådan en gammel by, som er virkelig interessant, og så har jeg bare fantastisk vejr, så det hjælper virkelig på humøret. Og så kommer jeg til Denizli, hvor jeg har en warm showers, hvor jeg bor sammen med, hvor jeg bor hos Erkim, hvor jeg bor sammen med Erkim, og jeg møder også Habib og en mere fyr, som jeg ikke kan huske navnet på, men vi spiser aftensmad sammen. Og der er også en anden cyklist, der er fra Tyskland, der hedder Emanuel, og vi sidder også 5 og spiser aftensmad sammen, og vi kører sammen kl. 11 om aftenen ud for at se Pamukkale, som er sådan et meget smukt turiststed, altså sådan nogle kalkpools, der er tæt på Denizli. Og jeg har en ret unik oplevelse der. Det var ret fedt. Og så ender jeg med at aftale med Emanuel, at vi cykler videre sammen. Så vi cykler de næste uge sammen. Får nogle ret fede oplevelser sammen, og nogle ret hårde dage med regn på grus og sne. Og ja, det var nogle hårde dage. Nogle af dem vi cyklede sammen, men vi havde hinanden, og det hjalp med at holde gejsten op, og det var dejligt at dele oplevelser sammen med hende. Og så kommer vi så til Beyşehir, hvor vi får et gratis hotel, sponsoreret af endnu en warm shower vært. Efter vi har været der i et par dage, så cykler vi hver til sit. Igen var det ret underligt, synes jeg. Det føles underligt at bruge så meget tid sammen med en. Så hver minut man er vågen i, nærmest i en uge, og så sige farvel, og nok måske aldrig skulle se hinanden igen, hvem ved. Så det var ret fedt. Men det var ret fedt at cykle sammen med Emanuel. Og jeg cykler så sydpå ned mod Ermenek, kommer igennem et snestorm. Ender med at have nogle dages pause i Ermenek, hvor jeg igen overvejer, om jeg skal cykle til Libanon og Syrien på grund af sikkerhedsrisikoen, og om det var sikkerhedsrisikoen værd i forhold til, hvad formålet var med turen. Men jeg ender med at komme frem til, at det er det, og og jeg vurderer, at sikkerhedssituationen er betryggende nok, er stabil nok til, at jeg godt forsvarligt kan tage ned på den tur, jeg skal på nu. Så jeg ender med at komme frem til, at Libanon og Syrien, der vil jeg gerne cykle til, og til sidst i Jordan. Så jeg cykler videre fra Ermenek og ned til Tashushu, hvor jeg er nu. Nu skal jeg så med færgen her om 1,5 times tid, og mod Libanon, bagefter Syrien og til sidst Jordan, og så om 1,5 måneds tid, så skal jeg med flyveren hjemad. Så jeg er spændt på, hvad der venter mig ude i horisonten, men må ikke, at det nok skal blive spændende, og jeg møder nogle dejlige, søde, rare mennesker, og
at jeg får en fed oplevelse, og ja, får oplevet den libanesiske, den syriske og den jordanske kultur. Ja, det er ret interesseret i alle de lande, så det bliver spændende. Men ja, det var egentlig langt fortalt historien om min cykeltur fra Danmark til Tashukku indtil videre her, ja, fra den 11. august til i dag, den 15. februar.